Morten. Jeg er her for at fortælle lidt om, hvordan man hælder en øl op, og hvordan man drikker den, og hvordan man smager på den. Først og fremmest, en øloplukker er altid godt, når man drikker specialøl, fordi det er ofte flaskefermenteret, hvilket gør med at lave den klassiske pop, så risikerer man, at man får rystet gaslarm i bunden op, og det går lidt over smagen. Men lad os begynde med at lukke op. Yes. Holder den ved 45 grader og hælder forsigtigt op, mens jeg kigger ned gennem flasken på øllet. Nået halvvejs retter jeg den op, så jeg får et godt højt skum. Nu er det her øl lidt varmt, så derfor kommer der en del skum i det. Og jeg hælder forsigtigt, så jeg ikke får bundslam med. Det kan jeg se gennem flasken. Og er man lidt forsigtig, så kan man undgå at få mere med end 1-2 cm. Og vi skal drikke lidt øl. Og det gør vi med mere end en sans. Sans først, se på øllet, kig igennem det, hold det eventuelt op mod lyset. Se, er det godt klart? Skal øllet være klart? Belgisk hvidøl skal for eksempel ikke være klart. Hvad farve har det? Det her har en fin strågylden farve. En porter eller en stout kan være helt sort. Sådan. Derefter lugt til øllet. Hvad kan du dufte? Er der nogle noter af humle, af sødme? Stikker kulsyren lidt i næsen. Derefter smag på det. Det gøres ved at ånde ud, tage en ordentlig mundfuld, ånde ind gennem næsen, synke, og så ånde ud gennem mund og næsen med tungen lidt hævet for at få adgang til flest smagsløg.